Kære alle sammen, frivilligheden er hjertet i vores samfund. Igennem frivillighed, at vi viser den sande styrke og sammenhold i vores fællesskab. Frivillige giver deres tid, energi og passion for at hjælpe andre, uden at forvente noget til gengæld. Deres indsats skaber en positiv forskel, ikke kun for dem, de hjælper, men også for dem selv. I dag står vi her, takket være den fælles indsats for de mange frivillige og støttende parter. Svend Gynges trampesti er ikke blot en sti, men det er også et symbol på, hvad vi kan opnå, når vi arbejder sammen for et fælles mål. Stor tak for jeres indsats, og tillykke med endnu en dejlig naturperle i vores skønne kommune. Her er Svend Gynge! Fang mig! Og så red han ud over isen, hvor han vidste, den kunne bære. Og de svenske ryttere, krigerne, de satte efter ham ud på isen, og så brast isen. Og det vidste Svend Gynge godt. Så derude, der ligger de svenske krigere og deres heste druknede på bunden. Og den historie og mange flere kan jeg høre via QR-koden på informationsskiltene. Så når vi i dag går en tur rundt om søen og nyder naturen, kan vi også glæde os over det, vi ikke kan se i vores blotte øje, nemlig at livet under vandet er vendt tilbage. Jeg håber, at alle vil passe godt på området og tage hensyn til søen, naturen og naboerne, når de færdes her. På den måde kan vi alle få glæde af de gode naturoplevelser ved søen i mange år fremover. Tak, Ivan. Tak, Ivan. Herved indviger vi Svend Gynges trampesti. Der skydes! Sådan. Er vi klar til at finde Svend Gynge? Ranker! Nu venter vi bare at finde ham. Skal du have et skud? Er du klar? Altså, snakker vi rigtig skud? Ja. Og Du kan bare stå her. for fanden, det bliver godt. Borgmester, du skal lige hen og stå bagved, hvis du er tør. Så er der skud. Er du klar? Der skydes. Bang! Godt nok. Der var ikke mere krudt og kugler tilbage. Der var en. Nej, der var et stort skud. Der er mere lyd, end der er krudt og kugler. Ja, det er der. Og der skal helst ikke være kugler, fordi så mister jeg noget af mit publikum. Det kan vi ikke have. Nej, det kan vi ikke have. Ja, i dag så har vi indviet Svend Gynges trampesti, som er en 1,2 kilometer sti rundt om Snesere Sø, som formidler vores lokalhistorie her og Svend Gynges færd på egen. Og jeg er Jørgen Musketer, og jeg sørger for, at kanonen går an, og det skal være. Og jeg er selveste Kulsoen. Ja, jeg er bonde, og jeg er bange for Kulsoen, fordi hun er ikke sådan til at stole på. Og måske var hun da Svend Gynges kæreste, som han svigtede, og derfor vil hun gerne gå efter ham.